Moving like the speed of sound, feet can keep on the ground. Det vil prøve at gøre det selv. Can't stay in one place. Du tænker på det ikke så meget på mig. Lidt, men ikke så meget. Jeg må tænke det, så jeg kan bare lige... For klikker jeg, Andreas. Kom op den der fra et nyt barn. Hvad? Vi skal lave en 2v1, tror vi. Nå, okay. Det forstår jeg så ikke, hvorfor. Skulle vi ikke det? Du var 1v1, og så skulle det 1v1 på den anden bagefter. Okay. Og så skulle du 2v1. Ja. Moving like the speed of sound. Jeg skulle jo ikke. Ej, okay. Lad det gennem på kajkud. Ja, okay, kæk. Nej. Okay, for min kæk. Jeg burde tage den type med at gå. Nej, lort. Ej, okay, okay. Sæt dig på. Hovedet han. Mads på vej. Ej, okay. Sig godt. Okay. Okay. Ej, okay, det er ikke det. Mads, hvor kom i den måde? Meget dårlig. Lad det ikke, så bliver det nu. Ja. Vent du ud. Ej, det er ikke der. Det er ikke der. Wow, connected. Ja, fire gange. Ja, jeg går herop nu. Kan man det? Au. Jeg er ulovlig. Oh, ja, jeg er ulovlig. Yes, bound. Jeg vil bare skrive på min fremse, og jeg skal til at kigge op. Fuck, nu lærer jeg. Jeg mangler 50 HP. Rul lige ned derfra, mand. Det er forbløffende, at den bliver stående. Det er fordi, at resten af den ikke bare der har ud. Okay, sådan er jeg klar. Okay. Ja. Jamen, lige der. Okay. Nå, det er ikke, om jeg ikke kunne ramme mig. Ja, det ved jeg fandme ikke, vel. Det er det fandme. Jeg er sådan, jeg har 123 HP. Jeg skader dig. Jamen, jeg skader dig. Lord! What? Nej! Seriøst? Ja, der stod en gang noget. Jeg kunne bare høre det der krit, og så kunne jeg kunne ikke se noget. Okay, er du klar? Ja. Mads. Okay, vi laver en 2v1. Gå lige væk, din promotor! Altså, jeg kan ikke tage 2v1, men det er det. Så gør jeg dårlig en her alligevel. Ej, okay, jeg vil nok godt kunne gøre det. Ikke så. Adrian, du burde redigere den. Ikke så dårlig en, vi alligevel ikke har. Det er så godt en, vi alligevel ikke har. Så god er din. Det er ikke så dårlig en, har vi alligevel ikke. Det er så god at din mus alligevel ikke i pt. Jeg ved det. Ja, oh yeah. Det er trist. Det er meget. Gå væk. Okay, så er jeg klar. Nej. Jo, klar. Kom an. Ej. Ja, ja. Men det er da en interessant svar. Det skal det ikke noget. Ej, det er skal det ikke noget. Ej. Det er sjovt. Jeg er fri lille, det var jeg ikke gad engang prøve. Nej.
Okay, Adrian, du skal bruge en frenzy. Bruge en frenzy uden skoldkundlægge. Ej, okay. Ej, okay. Det er lidt fint, det her. Okay, jeg forstår ikke. Vi skal prøve noget en frenzy nu. Jeg forstår ikke, hvor... Ja, kun det. Jeg forstår ikke, hvorfor det er mit aim, det er dårligere i 101, end det er noget, det er normalt. Og vi skal prøve uden PvP. Jeg forstår det ikke. Jeg kommer helt til at fail. Så prøver vi lige noget her, og så... Åh, det er tæt på. Hvor mange HP havde du? Jeg kan prøve at hack. Hacker det. Nu fik du mig ned til 323 igen. Vi må ikke bruge nogen abilities, du må bruge alle dine, okay? Okay, fisk. Og klar. Kast. Okay, du må kun bruge den her løb hernede lidt nederne. Kun på. Ja, ja. Ja. Hvem er det? Det er nok med. Lige nu, i hvert fald. Han tager efter mig først. Du skal sgu... Det er ikke en ability. Kom nu, Andreas, hvad laver du? Det er unfair for Adrian, det gider jeg ikke. Fuck nu af! Hvorfor måtte du lægge et match? Det var fordi, du ikke gad at gøre noget, din... Jamen, det er fordi, du ikke skal på Pirate Cake, for helvede. Jeg gider ikke. Mads, jeg gider ikke, hvis du bruger abilities, når det er aftalt, du ikke skal. Det er ikke en ability. Pirate Cake er ikke min ability. det eneste, vi må, det er RPG, cheeser og... Okay, så... Det er fedt. Og et rammer, du gør lige her, når du står ud over Sonic og DF og læser, og du er nogen shotgun. Nej. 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 Stiller jeg lige til en anden. Nej, det var en fedt, det der. Andreas spiller længere end mig. Fint, at så ikke spiller op til det. Moving like the speed of sound. Hey. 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 Oh, hvad laver du? Jeg kommer til at bruge lægget. Nej, prøv bare det rundt rundt. Ja, og må jeg bruge frenzy, eller er det kun lægget? Fuck, jeg hygger mig stængigt. Åh, jeg ramte dig faktisk. Jeg facepalmer. Jeg skal bare vente. Jeg skal Hej. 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 Hej.
Nein. Okay, ich bin gar nicht so cool. Nein! Ich bin nicht. Also, jetzt zum Eltern, ich habe einen Konzert nicht. Ja, ich bin mit dann schon mal, ja, okay, ja klar. Hi. Nein. Okay, ich muss selber legen, da er kommt weg. Ai, das ist die Hunde. Denn der Klima blieb faulig. Og hvis du ved, at du vil teabag mig, så skal bare lige huske, at jeg kan gøre sådan der, og så sådan der. Er du klar? Ej, nu kommer så godt hen til. Åh, lol. Hvordan fanden kommer du om den anden side af mig? Ej. Done it and then double it.